Jeg har været på besøg her i dag i to frikirker her i Herning. Herning Frikirke og Åben Kirke. Det har været lidt en øjenåbner i forhold til, hvilke kirkesamfund der er uden for folkekirken. Og jeg synes, at det, der gjorde indtryk på mig, det har ikke mindst været omgivelserne. Moderne omgivelser, café-miljøer, meget åbent, indbydende miljø. Noget anderledes end folkekirken. Der kunne folkekirken måske godt lære noget. Og det eneste, man jo sådan set mangler, synes jeg, i frikirkesamfundet, det er også at begynde at acceptere, at man skal vie homoseksuelle. Men det kan man jo arbejde for i kirkerne. Ja, jeg siger tak for invitationen til at komme her i frikirkerne i Herning. Jeg må erkende, at jeg ikke er selv et religiøst menneske, men derfor er det jo interessant at se, hvordan frikirkerne arbejder her i Herning. Jeg synes jo på mange måder, det er trist, at vi har en social virkelighed i Danmark, hvor man ikke har et velfærdssamfund, der i tilstrækkelig grad har mulighed for at sørge for, at der ikke er behov for julehjælp og andre social støtte fra kirkerne. Men jeg vil sige, når behovet er der, så må jeg sige, så glæder jeg mig over, at man her bidrager og gør en social indsats fra frikirkerne. Så det har jeg været glad for at opleve.